Velkommen til SDK Shipping. Det gik rimelig hurtigt, ikke? Lad os sætte tempoet ned og se, hvad jeg laver som elev hos SDK Shipping. Mit navn er Mathias Runge. Jeg er shippingelev hos SDK. Lad os gå på kontoret og se, hvad vi laver. Vores primære opgave er at være bindeledet mellem alle parter i forbindelse med et skibsanløb. Og det indebærer blandt andet at informere omkring operationen. Vi laver også meget andet end at bare sidde på kontor. Lad os lige køre en tur. Her hos SDK kommer vi altså vidt omkring. Som elev hos SDK har man stor ansvar. Nu er vi på havnen, hvor vi skal ned på et skib og snakke med vores dividorer, inden vi skal i gang med skibsoperationen. Der er mange parter i et skibsanløb, og SDK har en relation til dem alle. Det er vigtigt for os at komme ombord på skibet og hilse på besætningen. Det giver en meget bedre fælles forståelse af opgaven. Som elev hos SDK arbejder jeg på lige fod med mine kolleger. Så hvad venter du på? Udforsk verden sammen med os.